Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes altid, det er sjovt, ikke? De har coin-offer. Og så kan du købe noget til 15 kroner. Det er jo ikke et coin-offer, det er to coin-offer. Det er jo et coins-offer, ikke et coin-offer, fordi coin... Jeg kan ikke bare sætte, like, nå, Robin brokker, så nu sidder jeg bare her sådan, num. Men det er ikke rigtigt, hvis det koster 15, er det jo ikke et coin-offer, så er det jo coins-offer. Mm. Jeg plejer normalt, når jeg køber sådan en her, så plejer jeg at købe med karamel.